Milo, en forløsning tænker jeg for dig at få debut her i Roskilde Idrætspark. Hvad er det for en følelse, du står med her efter slutfløjt, efter din debut på seniorniveau? Det er en super glad følelse. Vi får et måde at levere en god præstation og få de 3 point, så det er jeg super glad for. Du var med på træningslejr og snusede meget til det der. Hvordan er det endelig at få lov til at få den her debut? Jeg tænker, det har været længe ventet for dig. Ja, det er jo lidt en forløsning, som du siger, at kunne komme op og endelig komme ind i en rigtig kamp, hvis man kan sige det sådan. Jeg har været med på træningskamp, men at kunne få spillet nogle rigtige minutter, det er en forløsning. Nu kan du selvfølgelig kun tale for dig selv, men hvordan er det for jer unge spillere at få lov til at være med på det her niveau? Det er en utrolig fed følelse, fordi man får ligesom et klap på skulderen fra klubbens side, og det giver en stor selvtillid som ung spiller. Og kampen i dag, det bliver en 3-0 sejr på hjemmebane over Dalum. Et par omkring præstationen. Jeg synes, jeg formår at levere en god præstation. Jeg er allerede ved at score efter kort tid på banen. Jeg ikke lige få prikket den ind, men vi får stadig skabt nogle gode chancer, og jeg er også med i nogle gode spil op ad banen. Så